Dansk Pilsner, motherfucker. Og Erykah Badu holder på det svinger godt der, hva'? Queen, inden da hørte vi Muse med Starlight, og lad mig sige, at vi skal have 5 minutter i toilettet og deromkring. Det er egentlig bare nogle svære ord, der dækker over, at jeg Yellow man. Guitar. Der er også flere, der mener, at det manglede der bare efter at have hørt de der 9 minutter Daft Punk, at vi så fik noget at trække i en anden retning. Alright. Det gør vi så. Hein til dit stillads. Fordi jeg kører forbi mange stilladser. Jeg kan se, at der er folk, der står derude og rocker de stilladser. De nyder, at de der kolde vinter- og såkaldte forårsdage er ved at være sikker blot, og at temperaturen er ved at være lidt mere tålig. Så en lille hyldest den vej rundt, og selvfølgelig også til alle jer andre, der godt kan lide noget med noget guitar i. Så P3 Mellemrum, dit forslag til noget Hein, der rocker dit stillads, afsted til 12:12, så kører vi derfra. Alright, nu skal jeg spille 2 sange for dig, som har det til fælles, at de